Flemming? Ja. Der er lige nogen herovre. Ja, vi stod der først herovre. De kan da komme herovre. Jamen sidste gang vi skulle til Storfestival, da de havde bryllup, der var vi jo ødes. Nej. Ja, det er sagt. Morgen tak, her ved Marie Stens slutbryllup. Og jeg har fået at vide, at vi skal på en anden melodi. Og det er Sissel Kjærkbøl. Jeg er ikke lige helt klar over, hvordan den lyder, så jeg har hørt nu her lige om lidt. Julesang. Det er sådan set en julesang, og det er Stens allerstørste ønske for godt. Okay. Så skal vi. Jo, vi skal. Yeah.
gratulanter, et lille trop. Mød op for jer begge at prise, for I har holdt sammen i alle i år. Ja, timerne ringer og dagene går. Tillykke, tillykke, vi synger i kor, for vi kan jo ikke lade være. God morgen, sin morgen, som vi smiler til, og nu må vi ind og have kaffe. Så skal vi af Skåne for mere rimeri, og sælge det til med at skaffe. Tillykke, vi ønsker jer endnu en gang, og så vil vi slutte den her lille sang. Tillykke, tillykke, luk dørene op, så kommer vi ind og får kaffe. Og vi fik nogle byer på vejen til. Corvinus, han synes, jeg skal sige lidt, så det prøver jeg jo til. Mange tak for det store fremmøde. Det var helt fantastisk. En dejlig morgen. Solen skinner. Hvad kan vi ønske bedre? Men I har også med alt det her morgensang fortjent noget morgenmad. Vort hus ikke kan ramme så mange mennesker. Så har vi entreret lidt med Marksrestaurationen. Så jeg vil håbe, I alle sammen kører op på Marksrestaurationen. Der er dækket op til morgenbrunch. Arne, han har det hele klar. Værsgo. Er der nogen, der er i tvivl om, hvor det er hen, så har jeg et lille kort. Men det er om i husdiauktionen. Nej, det ved jeg godt. Det er godt, at den er som svær. Ja, det er så seriøst. Det er så Og så vil jeg give ordet til Arne, så han fortæller, hvad vi skal have spist. Godmorgen alle sammen. Rigtig hjertelig velkommen her til Marksrestaurationen. Brunch skal I have, og det er blødkogt æg, der er scrambled æg med cocktailpølser og bacon. Der er lun leverpostej, bajerpølse, forskellige slags, skinke, rullepølse, hjemmelaver. Det hele er hjemmelaver. Så er der rundstykker, grov franskbrød, grov rugbrød, så er der en morgenbasser, og så er der ellers forskellige slags tilbehør. Så ja, blødkogt æg, ja. Pandekager, små pandekager, vil du sige op til? Det var det. Rigtig hjertelig velkommen.